Vil I virkelig gerne høre min mening? Vil I virkelig, virkelig, virkelig gerne høre min mening? Hvis folk lige skal have 2 uger mere, det er næsten en måned ferie, så synes jeg også, at man skulle trække en måned af jeres sommerferie. Så vidt jeg ved, så plejer det normalt at være 6 uger sommerferie. Men bruger I har 4 ugers ferie, så skal det, har I kun 2 uger i jeres ferie. Noget for noget. Vi skal prøve at være i og hjemme og hjælpe og være sammen med venner. Og, nogle af jer gør vi i skole, men nogle af jer ikke ved skole. Pokker jeg over, at de her ferie, det har jeg ikke. For der er nogen, der skal hjælpe med at holde julen i gang. Men jeg er lige glad for det. At der er stadigvæk nogen, der kan hjælpe os og jer med I her varer i butikkerne. Eller hvad det nu ellers er. Der er nogen, der hjælper med at holde julen i gang. Jeg der godt nok kan arbejde i stedet for skole. Så er der også til jer. Til jer, der pokker jer. Hold mund. Sorry. Hej, Bæk. Hej. Der er en kat, der kommer til dig. Velkommen til YouTube. Som mange af jer nok ikke har kunnet gå. Altså jer, der følger min Instagram og TikTok og Snapchat. I har nok ikke kunne undgå, at jeg har kommet med min mening på mine sociale medier. Jeg ved godt, at I er hjemme i karantæne, som man kan kalde det, for hjemmeundervisning. Men nu tænker jeg, at jeg har lyst til at fortælle min mening, eller min vurdering også, i hvad hensyn til i det, jeg sagde for mig, sorry, og Instagram og TikTok. Der er rimelig mange af jer, der har skrevet til mig, og det skal jeg tusind tak for. Lige hurtigt dømmende. Jeg kan lide nogle af dem her, der har skrevet til mig med deres vurdering. I plejer ikke at skrive tilbage. Eller plejer at svare, når for eksempel jeg skriver til jer. Så jeg fortalte det her på min sendemiddel. Det er fedt sgu lige godt, jeg tager lidt jeres ved og hjerne på jeres hav, op til jeres hjerne siger, hey, vi må nok heller lige på det her fortælle vores mening. Eller er jeres hjerne ned i niveau med enten hjerne, hjerne 2, hjerne 3. Hvor sidder jeres hjerne ind henne? No it. Men jeg har min mening, hvis jeg har jeres mening i min blinkning, mit øjne, eller bare mit ansigt, mine ører, min, ja, hvordan jeg er. Det er der mange, der har en vurdering om, hvordan jeg er. Jamen okay, jeg har en bedring også. Men jeg kan lige, I bruger jeres energi på at lave sjov med mig. Det er bare sådan på, I har et kedeligt liv. Jeg har et godt liv. Men I er trætte af, at jeg har det gode liv, men det har I ikke. I er nødt til at lave en fund. Få renlighed frem, før I kan få det godt. Men det, der skal videoen her skal handle om i dag. Den her video skal handle om, at de kommentarer, jeg har fået siden i går. Eller siden jeg lagde det der op, så nu skal jeg lige finde den rigtige, for der er altså nogen, eller ikke bare en, der heller ikke bare fem, der er, tror der er 25, der er sådan, eller jeg plejer ikke at have så mange, der skriver dem om et eller andet, men det er der, hvor der er sket. Vi tager den første her, og jeg nævner ingen navn, så I får ikke noget shoutout, men I kan næsten godt hentyde, hvis I ved, hvem der har skrevet det, så ved shoutout alligevel, men jeg nævner ikke nogen navn. Første person, du får det selv lyde, som om vi er ferie. Ferie! Vi må ikke engang. Vi må ingenting. Vi må ikke mødes med venner. Vi har tonsvis af lektier for at blive hjemme. Det der med lektier. Jeg havde det på en måde selv, da jeg gik på Anholmskolen og lidt på efterskolen. Er det det, der hedder læseferie, så har jeg også lektier for. Så bliver jeg jo næsten trænet op til det. Nu ved jeg ikke, eller jeg, så jeg hater ikke. Men fordi jeg også lavede det her, det er fordi jeg har hørt, jeg vil hellere mødes med venner, og hvorfor skal jeg blive hjemme, og uha, bla bla. Og så nogen siger, det er følelse som ferie. Og så er det der, jeg vil blive ved med det, nu tager vi det her. Og nummer 2 person.
Det var en, der sendte mig en glad grinsmiley med to her. Er det en grinsmiley, eller er det en glad smiley? Person nummer 3. Tror du, du har misforstået noget her, min ven? Vi kan stadigvæk i skole undervisning, hvor går bare de fleste steder virtuelle. Vi modtager stadig samme undervisning, og har derfor ergo samme antal timer i skole og opgaver, som vi ellers har haft. Ja, hvad der? Men du er ret. Jeg melder gerne fejl, at det. Altså, jeg kan også godt lide, at hvad havde vi gjort, hvis vi ikke havde kunne få have det mulighed at få de lektier på sociale medier? Det skal jeg faktisk også lige være glad for. Hvor er vi henne nu? Hvor var vi henne for 10 år siden? Hvordan så vores telefoner og venskabet der? Tror ikke, der var mange, der blev sådan drevet den vej, eller sådan noget. Men det er måske ikke alle brev, der bliver. Hvor er vi henne om 10 år? Hvordan slog man egentlig op med sin kæreste engang? Eller var det via brev? Eller var det via en brevlue? Hvor er vi henne om 10 år? Hvad har vi mulighed for at slå op med vores kæreste om 10 år? Det er bare et eksempel. Og ja, jeg snakker meget om kærlighed. Men ja, jeg læser bare de beskeden op, og så kan det være lidt. Personen, næste person. Det her er ikke ferie. Vi er ikke hjemme af egen vilje. Vi skal på opfordringen fra staten blive hjemme. Ja. Og det synes jeg var sådan en god idé. Er det ikke noget, ikke for bund? Det var sådan en god idé, at regeringen har gjort det med, at lad jer blive hjemme. I stedet for at I går ind og så smitter hinanden. Og det der med, det er godt nok lidt ærgerligt, at vi ikke må besøge dem på sygehus, eller plejehjem, eller de ældre. Det er sådan lidt, jo. Og så næste. Poul Batsen, du er godt klar over, at mange får, bare får virtuelle undervisning, ikke, eller en anden form for undervisning. Man har jo ikke ferie. Nej, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal udtale det her, det går faktisk ud. Jeg ved godt, det ikke er ferie, siger jeg, for jer. Men jeg hører bare nogen sige, at jeg vil hellere have ferie i stedet for undervisning. Jamen okay, hvis I skal have ferie i stedet for undervisning, så skal der mindre sommerferieuger i. Det var noget, det jeg glemte at henvise til. Det var bare ikke lige alt, men jeg fik fat i dem. Der sagde, jamen jeg vil hellere have ferie i stedet for undervisning. Den fik den til gengæld fat i, at de begyndte at skrive sig med. Eller det kom med deres fordagen. Men det ved jeg ikke helt, at komme med. Nu må vi se, om vi kan regne ud, hvad vi er. Men de har jo ikke ferie, de går i skole hjemmefra. Da jeg blev opereret i min kæbe, da jeg gik bestudt, det var den sidste operation. Der var jeg væk i noget tid. Og jeg fik jo nok en opgave, jeg kunne sidde og klare hjemme. De gav mig et hæfte. De sagde, jamen det er den letteste. Ja, tak, jeg kunne ikke engang klare den selv. Jeg prøvede at spørge mine andre, jeg kendte. Kan I klare det der? Nogen kunne godt, men der var et andet. Jeg vil ikke kigge på det. Så hvis det var den nemmeste opgave i den hæfte, jeg har godt nok kunne klare den, hvis jeg havde bedt om de fucked up undervisning, jeg fucking havde bedt om fra starten af. Ej, vi skal nok hjælpe til at være god til dansk, engelsk og hjælpe med at køre kort. Jeg fik en kørelærer i telefonen. Jeg tror bare, jeg brugte det. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gjorde. Vi fandt vores egen kørelærer. Og det er jeg glad for. Undervisning. I'm not really good to speak English. Det er det, jeg kan. Der er godt nok mange af jer, der kan være, jeg snart laver en engelsk video igen. Ja, jeg ved det ikke. Fordi nu er der covid. 19. Så jeg holder lige pause. Eller jeg ved jo, når der kommer nogen. Lige nu får jeg bare en idé i det, som en dag jeg brainstormer bare. Og så kan jeg godt lige igen. Jeg har brugt den før, og jeg siger det igen. I dag skal vi tage billeder af jer, og så skal vi brænde det ud, og skal vi lægge det i 5 strimler, og så skal vi 4 linjer energi til vores 4 bedste venner. Undskyld mig, men hvilken niveau vil du kalde det i? Er det børneundervisning, eller er det lige ved at starte skole, eller er det ved at slutningsskole, studenter?
Eller hvad er slutningen, så I går videre til studiet? Eller hvor fanden ligger vi henne? Undskyld mig, men den undervisning med, at, hvordan man klipper og klistrer. Hvordan fanden går med det? Mine gamle hæfter fra en hundskole og fæld og vødskole. Jeg havde mere frem i fæld og vødskole, og lige så meget i en hundskole, end jeg fucking havde på STU. Jeg har ikke noget mod lærerne. Det var fine lærere, vi havde gode kommunikationer. Men den undervisning, jeg fik... Eksempelvis da jeg tog kørekort til bil, der blev jeg spurgt om, hvad du helst, opgaver eller teori. Der vil jeg hellere teori, så jeg blev ret god til teori. Og så kommer de og siger, jamen du vil hellere teori end det der. Og så kan man, med hensyn til, du lige siger, at jeg kun vil, at jeg ikke fik muligheden for matematik. Selvfølgelig fik jeg muligheden for at vælge matematik, men jeg kan godt mærke på mig selv, hvis jeg skal være god til teori, så vil jeg hellere øve mig i teori, end jeg vil det andet. Fordi det føles som børneundervisning, jeg vil hellere voksenundervisning. Så følg med i timerne. Det kan jeg jo godt forstå, det kan jeg godt forstå, at I vil. Men der er stadig en del, jeg ikke forstår. Og der er stadig en del, I ikke forstår mig. Næste. Ej, men du er til grin. Vi har jo ikke ferie. Vi skal jo være hjemme, og vi skal lave lektier. Så det vil sige, at passer ingen steder. Kom med et modargument. Ja, det kan jeg lige forstå på. Fordi ting, jeg ikke forstår, det er det ene af tingene, jeg ikke forstår. Argumenten, jeg er ikke lige noget bestærket. Der er ikke 4 års ferie, men retter. Og der er hjemmearbejde, hvor vi får tonsvis af lektier for. Ja, mange lektier. Sådan er skolen. Det er blevet sværere. Så til jer, der synes, at de der skoletimer blev længere siden den der, siden de, hvornår var det? Var det 2013, de, hvor lærerne de gik i protest, eller hvordan? Jeg ved det ikke, kan jeg kalde det nu. At det skulle være en time mere, og det så var fra 14 siden til 13 siden. Jeg følger mere. Min STU, der startede vi klokken 8:30. Nu startede vi klokken 8. Nogle af dem kommer måske for sent. Og bare man kommer 5 minutter for sent, så mister man en time. Jamen for helvede da. Altså, så kan det være, at personen ikke får så meget i starten. Men, ja. Så det med, at man mister en times undervisning mere, det synes jeg, der er kraftdejme dårligt. Jeg siger min mening. Ja, Poul, jeg støtter op omkring, at du har lov til at sige din mening. Og holdning, da det er det, som det danske samfund principper er bygget på omkring. Men fordi vi ikke er på arbejde, skole, vil det jo ikke betyde, at vi ikke laver noget herhjemme, derhjemme. Mange også knokler med virtuelle skoler og vil gerne på arbejde igen. Tak fordi du støtter mig. Det gør mig glad. Jeg beklager endnu en gang, at... Jeg er ikke lige et samme sted, så når... Men det er rigtig meget, jeg har ret til at sige min mening, og du har også ret til at sige din mening. Men jeg vil også give et shout-out til dem, der faktisk er ude og arbejde. Om det så er på hospital, eller plejehjem, eller butikker, eller chauffører, eller dem der er ude på arbejde. Rigtig stort shout-out, så har jeg tak, fordi I er dem, der er med til at holde hjulene i gang. Der er faktisk en sang, der er lavt. For mange år siden, men som faktisk passer rigtig godt. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den, for jeg tror faktisk, jeg har den. Yep, så kører vi fra skibe til lager, fra møbler til kager. Vi triller for alle, og yep, her kommer du. Du er med til at holde Danmark kørende, eller I er med til at holde Danmark kørende, og det er super godt. Så kæmpe stort tak herfra, og shout out til dig, eller til jer. Og den her sang, den hedder, yep, så kører vi. Vi holder Danmark kørende 24-7, både dag og nat. Og det er os og førende. Vi holder hele Danmark kørende. Jeg kan snart den sang mange gange, for jeg har hørt den mange gange. Og nu er der en lang, lang, lang besked, jeg vil sige. Det kan da være lige på en måde. Hey Poul, stor fan af dine videos, og hvad du gør i dine sociale medier. Men for det første, er det påskeferie, ikke efterårsferie, sorry. For det andet,
som ikke er i skole, ikke på ferie, som du fint kaldte. Det er hjemme og få undervisning som før, når du ikke har taget en gymnasial uddannelse. Så er du ikke klar over, hvor meget tid det bliver lagt i skole. Det er ikke anderledes, men tværtimod, værre. Der er flere afleveringer end før, og hjemmeundervisningen er næsten uholdelig. Jeg synes, vi studerer og fortjener en undskyldning fra din side. Det er også det, jeg gør. Det er helt fair at brokke sig over, for det, du siger, er helt simpelt forkert. Det er ikke ferie, men ellers er vi taknemmelige for, at folk som dig holder i Danmark kørende. Tak. Men vi knokler også bare herhjemme nu, og kan ikke se nogen venner eller damer eller lærere. Du hensider til et sted, at I får undervisning. Nok fordi jeg prøver mig over, det er nok også fordi, som I hørte, som jeg sagde tidligere, den undervisning, jeg fik på min SDU, den var jeg ikke glad for. Jeg fik taget kørekort til bil og gaffeltruk, og jeg var den eneste i klassen, der fik taget det. Og jeg var faktisk den i de klassemarter, der var på den skole. Den eneste, så vidt jeg ved. Det kan være, at der var en, der havde været længere. Men det var det, fordi jeg blev praktikansat. Jeg var ikke praktikansat. Jeg var bare praktikant, men havde stadigvæk studieløn. Imens jeg arbejdede sted i over 17 måneder. 17 måneder uden ansættelse. Jeg har det. Det var et fint sted. Jeg møder stadigvæk nogle af de kolleger, jeg har arbejdet med dengang. Og dem, jeg kan faktisk stadigvæk lidt sammen med dem, hvis jeg møder dem. For eksempel, der var i byen, der mødte nogle af dem. Jeg faldt lidt snak. Og det er fint, jeg kan så godt have en god kommunikation med dem, det kan jeg fint have. Jeg var ender med det. Men så vidt jeg husker, der stod i kontrakten. Når andre praktikanter fra min SDU kom over og arbejdede det samme sted, så måtte jeg ikke lære dem op. Det måtte jeg ikke. Jeg fik ikke løn for det. Jamen du kender... Au, velkommen. Og da, du kender Poul, du går bare over til ham. Fedt nok, jamen det er fint nok, men nogle andre kunne jeg godt mærke, okay, det her, det trækker mig ned i min normale arbejdshastighed. Så jeg nogle gange godt kunne se lidt gul, ligesom det ligner det farve, den er, men den er altså hvid, når bare på den lyset, den er. Så det er nok også derfor, jeg var til sted i de fleste dage, i stedet for at jeg var i STU. Det er fint nok praktiksted, jeg fik gode kollegaer og lærte noget. Men jeg fik ikke den undervisning, jeg bad om. Ja, der var godt nok den undervisning, der efter arbejde, hvis det var muligt for det. Men det var ikke ligesom den undervisning, jeg ledte efter, eller savnede, som jeg havde på nødskolen. Den efterskole, gik på, hold nu op, hvor var den gode lærer. Det var et godt sted. Der tog jeg endda på. Så jeg glæder mig næste gang, jeg skal ud til nødskole og handle mad. Der skal I bare tage en person eller to personer. De sidste gange, jeg var derude til drama, der er det mexicansk lasagne, som du husker det. Hold nu kæft, hvor er den god. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan lave en bedre end den. Hvis min kommende kæreste kan lave en, der er bedre end deres, så har hun ramt mit hjerte. Så har hun ramt den spot on. Men lad det fast på at komme udfordringen. Hvis min kommende kæreste kan lave en, der bedre, så prøv. Men Men da jeg startede højskolen, der kunne jeg ikke engelsk. Jeg var ikke god til matematik. Og jeg var okay til dansk. Jeg lærte mere dansk. Fordi vi havde en opgave dansk, hvor jeg kom til at skrive. Vi skulle lave et eller andet eksempel. Hvor jeg kom til at hente til, at jeg husker, der var en fortiden var noget, hvor man kunne få et 13-tal. Nu kan man max få et 12-tal, så jeg kom til at skrive 13. Det blev selvfølgelig rettet. Stil og roligt, et nummer det. Ja. Matematik. Jeg lærte dig mere plus og minus, og gange, og dividere, og y og x. Hvis du giver mig gangetal nu, så tager jeg godt nok telefon frem. Hvis du giver mig y og x, det kan jeg sgu ikke engang. Men på en måde er det min egen fejl, at de der 6 uger fra efterskolen til min SSU,
at jeg ikke havde så meget gang i fritidsjob der, eller ja, det beklager jeg. Men du giver meget fejl. Men jeg bad stadigvæk om undervisning flere gange. Og de tog mandat med til prøve, men jeg var ikke vurderet til deres eksamen. Og til mig, hvordan fuck kan det så være, at jeg var den eneste i min klasse, og jeg siger det igen, der kunne tage kørekort til bil og gaffeltruk. Og det arbejdssted, jeg var faktisk glad for den arbejdskraft, jeg havde. Hvis jeg ikke kunne få undervisning, så prøver jeg bare min arbejdskraft på at få godt arbejdskammeratskab, og ikke i skole. Så hvis jeg var i skole, så havde det måske været meget bedre, end til dansk engelsk matematik og måske med at rejse. Nå, for meget sidespor. Vi skifter lige sidespor igen og kommer tilbage på hovedlinjen. Nå, vent, det kommer ned tog. Vi går videre. Nej, for vi skal stadigvæk søge klokken 8 om morgenen, lave lidt lektier, eventuelt FaceTime osv. Tror det eneste, vi brokker os over, er, at vi skal stå tidligt op til eksamen, når vi mangler over en måneds læring? Her har jeg lyst til at sige til dem, der stadig møder deres venner, og nu er det. Bliv nu for helvede hjemme! Det er fint nok, I møder jeres tættere omkreds, men er at møde venner på lang afstand, eller mange, lad nu være. Lad nu bare være. Vi har sociale medier. Jamen det er ikke det samme. Nej, men så tager jeg spillet Counter-Strike, Fortnite, eller hvad fuck I nu spiller. Altså computerspil. Om det så skal være multiplayer-spil, eller I kan spille det alene. Det ved jeg fucking ikke. I har da Skype, I har da Discord, I har FaceTime, I har Snapchat, I har Instagram, I har Facebook. Hvad fanden har vi ikke i dag? Hvad fanden havde vi for 10 år siden? Hvad fanden har vi om 10 år? Man har jo ikke ferie, men er sendt hjem, og man får sin sommerferie. Mange er sendt hjem for at arbejde. Ja, jeg føler med dem, der tænker, ja, nu er det 14 dage gået, og så får man det vide. Ah, vi trækker lige 14 uger mere. Det er på en måde rigtig godt, at vi får gjort det, for at være sikker på, at vi ikke smitter for meget. Men dem, der har glædet sig til at komme hjem, eller til at komme tilbage på arbejde, man skal være hjemme, hvor passe jer. Jeg føler sgu mere, hvis I er stressende. Næste igen. Det er ikke ferie. Jeg er 16 og går på efterskole. Vi har skimmet fed masser af fag fra skole klokken 0.50 til 16. Starter din efterskoleundervisning først klokken 10:09. Det er ikke i efterskole, der var der morgenmad klokken 7:45 til klokken 8:30. Og så skal vi læse til klokken 9:15, tror jeg det var, og så er jeg ude og løbe til klokken 9, og så er jeg klar igen klokken lidt over 9. Det var endt. Ja, det var op klokken 7. Morgenmad klokken 7:15 til 7:30. Ned for at børste tænder. Og lige gør sig klar til at komme op og få morgenundervisning. Så ud ind og læse i et stykke tid, i kvarter. Og derefter ud og løbe. Jeg tror, det var løb klokken 8:30 til 9. Eller 8:45, jeg kan huske det. Det var faktisk meningen, at jeg skulle være ude den her den 25. marts til noget forestilling. Sjovt nok, så var der også gamle lødfest på min gamle Herningsholmskolen. Så hvis nogle af jer elever sådan her, så må jeg gerne lige sige til enten til efterskolen eller til Herningsholmskolen, gid I lade være med at lette det på samme dag. Fordi jeg havde planen om at tage på efterskole og se forestillingen, lige så hej. Eller lige sige hej, få noget at spise, snakke lidt med det gamle elever, få noget at spise imens det gamle elever. Og så se forestilling, og så derefter sige vel, og så kønne til Herning. Og så får man med til slutningen af festen på Herningsholmskolen. Nå, hvor kom vi til? Efter en, der har brokket sig rimelig meget, kan jeg sige. Og det er ikke en han, det er en hun. Så meget kan jeg sige. Poul, er du syg i hovedet? Altså, jeg har godt nok følt mig lidt derovre, altså det.
Men vi er faktisk bare så alle sammen nede. Nu ved jeg godt, ikke. Der er måske nogen, der kan få det her til at gå sammen. Men der er faktisk nogen, der ikke kan lide et eller andet at spise. Men det er ikke noget sygdom. Nej, det vil du måske sige, men der er faktisk nogen, der kan blive syge af at spise et eller andet. Så er det faktisk noget, de er født med. Og jeg er født med den her sygdom, det hedder let derovre, retteret udviklingshæmmet. Vi laver kraftedeme meget, selvom vi er fri. Især os unger. Hentede du til, at I godt er fri fra klokken 16 til klokken røv om aftenen, og så klokken 8 den efter. Vi sidder stadig i skole fra klokken 4:45 hver dag, hver evig eneste dag. Og de fleste laver meget mere, end de nogensinde har lavet før. Ej, det er det, der hedder træning til at få et rigtigt liv. Og så skal I vide, hvor meget vi I kan få dem til at lave, når I får et arbejde. Igen, det er ikke, men jeg vil sige, at det her Black Friday, vi har haft til december, der var der noget at se til. Jeg bruger den der covid her. Så er der også meget at lave. Det her er hårdere end at gå fysisk i skole. Vi har kontakter, deadlines. Nu tænker jeg bare, at I ikke får hate. Det er fint nok. Ja, det er selvfølgelig hårdt. Det er fremtiden, så. Men hvis I har fået lidt mere med i timen, og hvis de der SU har følt lidt mere med i, hvad jeg har sagt, jeg gerne vil have mere undervisning, så havde jeg måske været bedre, lige så god, eller måske bedre, til både dansk, engelsk, matematik og andre ting. Men kan jeg engelsk? Nej. Jeg kan endda huske det første skoleår, ikke det? Der skulle vi til Berlin. Kunne jeg tysk eller engelsk? Nope. No. Jeg kunne lidt engelsk. Jeg kan huske, jeg gik ind i en shoppingcenter og kiggede ned i min telefon og kamera, og så vil jeg lige tage et billede af et blot en anden, jeg tror det var en koleskilt eller andet, og så kommer der en betjent hen og snakker tysk, og hvor min lærer, de er selvfølgelig gået ind i en butik, pigebutik, så jeg viser bare at kameraet viser bare, jeg tog billeder af, og jeg forstår ikke en skid på betjenten sagde. Ikke en skid, hvad patienten sagde. Ikke så vidt, jeg husker det. Det var det eneste, jeg kan huske. Eller, der, hvis jeg fik den undervisning fra startet til den april måned, hvor vi skulle i Berlin, der kunne den godt. Næsten det samme er det med efterskolen, fordi der var det første gang, jeg var i zoologi, og første gang, jeg var i Norge. Vi skal op i Hovden. Hovdahytten. Det hedder det. Og zoologi. Kunne vi kommunikere med dem? Hvis de snakker dansk til os, så ja. Men ellers skulle vi... Og det, jeg tror ikke engang, det stod på dansk, og gør det det? Jeg har ikke været en år lang tid, ikke siden 2013. 14 var det faktisk. Det er fandme ikke ferie, og det er sagme ikke fair, at man skal tage af sommerferien. Vil gerne vide, hvorfor du tænker sådan. Tror du, vi laver noget? Tror du ikke, vi laver noget? Jo, det tror jeg. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad I har for lektier. Så jeg må undskylde. Men hvis jeg har fået, nu tænker jeg bare lige på sådan. Hvad havde I lavet, hvis jeg ikke havde lavet den video? Hvad havde I lavet, hvis jeg ikke havde lagt det op på mine sociale medier? Hvad havde I så lavet? Hvor havde jeg været henne, hvis jeg havde fået den undervisning? Nu tager jeg det bare længere. Jeg drikker ikke alkohol. Det gør jeg ikke. Jeg drikker cola. Hvordan er mine festaftener set ud, eller min økonomi set ud, hvis jeg havde drukket alkohol? Hvordan havde fremtiden, eller er verden så set ud? Hvordan havde den her video set ud, hvis jeg ikke havde taget en slukken cola? Eller hvis jeg ikke havde lavet mad i køkkenet? Det er der faktisk en kagerulle, men ikke bare en kagerulle. Nu skal jeg prøve at vise, at den er smart. Det er endda en flaske. Det er ikke en løgn, det er en flaske. Så hvis... så det kan da være, at jeg går ud med lige bagnede. Men så er vi nødt til at hælde noget drikkevej den her. Og hvis kvinden kommer til at løbe tilbage, så må hun yde, altså bage et eller andet, for hun kan drikke den. Så hvis jeg ved, altså hvis en kommende kæreste kan bage, eller med på vej, så skal vi først lave noget mad, og så derefter
kan man drikke. Den skal ikke misbruges. Det er der nogen, der gør i bogen, hvis I vil holde kæft. Nå. Jeg skal lede med der mere. Påskeferie! Din mening giver bare ingen mening! Du har intet bag, hvad du siger. Du har intet belag for nogle af dine påstande. Belag? Nu ved jeg ikke, at jeg har sagt, at du fik en dørstrap for at lave noget video, der hedder undskyld på en måde. Eller, jeg ved ikke, hvad den hedder nu. Men undskyld. Men kender du min fortid? Ved du, hvad jeg oplever til hverdag? Jeg oplever stadigvæk folk, og jeg har lyst til at kalde dem, what the fuck is, altså, what the fuck is blonde piger, der skal, ja, skriv gerne til mig. I, altså, jeg har sagt mange gange, I må gerne skrive, både drenge og piger, og det gør I også. Men piger, hvis I tror, I kan skrive til mig, bare for at I skal imponere en anden fyr, så er det jer, der har brugt energi på en forkert måde. Vel, altså det er i orden, I skriver, I må meget gerne blive ved med at skrive. Men I ser en fyr, drømmefyr, I har en fornemmelse. Hvad nu hvis I lige havde vendt lidt og blev ved med at skrive for eksempel til mig eller til en anden fyr, I også gør det på, jeg ved ikke. Jeg føler med guys and girls, hvis I bliver brugt bare for at imponere en anden. Hvis den person, der skriver dig, bare skulle bruge det til at imponere en anden. Jeg føler sgu med dig. Det gør jeg. Hvis nu I har lært at skrive med den person. Igen. Hvis nu I har lært at skrive med den person. Og hvordan. Ja, I har sikkert. Hvis I blev ved med at skrive den. Der var den der film, der hedder Jackpot. To personer, der møder hinanden i New York. De kommer til at blive fulde og bliver gift i New York. De skal på en måde bo sammen. Og det er en video. Finder han sig hen til låne hen til, at de to faktisk passer godt sammen. Igen et eksempel. Hvordan havde min aften været, hvis jeg ikke bare har drukket alkohol? Eller hvis jeg havde drukket alkohol? Hvad nu, hvis jeg har kunnet ramt jeres alkoholniveau? Eller jeres festniveau, kan man kalde det. Eller hvad nu, hvis... I har nok set mange nye, som har prøvet at lave det der. Vi må ikke drikke alkohol til næste på fester. Jeg tror ikke... Og det tror jeg seriøst ikke, I kan. Jeg tror ikke, I kan lade være med at drikke alkohol, eller ryge, eller så snus, eller hvad, eller... I kan ikke lade være med at ryge, så snus, eller damp, eller så has, eller drikke alkohol. En hel fucking måned. Det tror jeg ikke, I kan. Det tror jeg seriøst ikke, I kan. Det tror jeg på. Jeg siger med alle mine. Hvis I kan klare det, så er det fandme fantastisk. Hvor længe tror I, jeg har været single? Jamen, jeg leder efter den eneste ene. Det er fint. Det er rart. Men prøv lige at tage en slapper. Jeg har taget en slapper i single i fucking over 6 år. Hvordan tror du, jeg har det? Hvordan tror du, jeg har haft det? Hvad tror du, jeg oplever? Så kom lige igen. Lige så prøver jeg over jeres single og jeres kæreste-lov. Så ja, det er selvfølgelig irriterende. Og jo. Men nu må jeg gerne vide, hvordan kæresten blev op. På hvilken måde stadigvæk bedst blev op på. Men jeg sendte så spørgsmålstegn med, hvor den laver den her skriptionen. Ja, svar lige på det, tak. Altså, nu ved jeg ikke helt, hvordan den besked, eller de besked skal modtage, som det. Du må, ja, svare lige gerne på det, tak, eller? Ja, du må gerne svare på det, tak! En besked kan formuleres på forskellige måder, for eksempel den her. Din mening giver bare ingen mening. Din mening giver slet ingen mening! Kan I høre forskellen? Jeg oplever stadigvæk, at der er nogen, der siger nej. Fordi de tror, at jeg er desperat. Bror, jeg er desperat, eller despacito. Hvis jeg fucking var det. Så tror jeg nok, jeg havde ændret mig for at drikke cola om aftenen, de første, til at drikke fucking alkohol. Bare for at være ikke få noget. Det er der mange, jeg siger det bare. Jeg får det, når jeg har lyst. Altså, det så siges. Seriøst. Og det er der nok mest årsag til.
prøv lige at tage noget mere pænt, mere tøj på, så I kan se hokus pokus patty pokus. Jeg kan nemlig bare sidde i bare mave, men det gider jeg ikke. Bare for at få jer så mange tid. Bare for at få jer så mange tid med kvinden, så bare mave, men det gider jeg ikke at gøre. Nå, vi skider, der er lidt mere nu. Kæft, jeg stormer mig fuldstændig, jeg ved ikke, den video lang. Men så glæder jeg til din podcast. Glæder jeg til den. Hvis jeg lader ud for at lave en podcast. Du har ret, Poul. Men du fatter ikke, hvor mange lektier vi har for herhjemme. Det er rart, du giver mig ret. Det er rigtig glad for, at du gør. Og jeg ved ikke godt, at jeg ikke helt ved, hvor mange lektier jeg får. Det niveau ved jeg godt, at jeg ikke kommer. Så jeg har derfor lavet den her video med til undskyld. Jeg ved ikke, om den ville få en lang, men vent til min podcast. Har jeg sagt, forhåbentlig har jeg det. Nå, men jeg har overvejet at lave en podcast. Jeg ved ikke, hvor meget I har været i igennem med jeres lektier. Men I skal, men så prøv lige at tænke på, hvor meget jeg har været igennem. Med, imens jeg har været sociale medieperson, og med min kæreperson. Jeg føler med jer, der skal både skal til kæreperson, og har været igennem kæreperson. Hvis I har nogle spørgsmål om sådan noget kæberoperation, så ved jeg, at der er en Facebook-gruppe, der hedder kæberoperation til folk, eller jeg ved ikke, hvad det hedder, men der er en gruppe, og jeg følger lidt med i den. Der er nogen, der viser gerne, hvordan de så ud før, og så til nu. Men I skal prøve at vide, hvor meget jeg har været igennem af folk, der har hater mig, har prøvet at lave sjov med mig, eller for eksempel nogle af de der, og for eksempel de der små isinde fucking blondiner der, eller hvad fanden I nu er, piger, der har brugt mig bare for at imponere en anden fyr. Før der jo liv, mand! Nå nej, det kan I ikke få. Og jeg har lov til at sige min mening. Hvis I har lov til at bruge mig bare for at imponere en fyr, så har jeg fandme ret til at sige min ærlige mening. Det er fint at give fodre ham nu, hvis jeg har det. Men hvis I så har fundet af, at han var ikke som jeg håbede på. Flot! Flot! Kom! Klap dig sammen! Nå nej! Der havde du en fornemmelse, hvordan han var, og du brugte en anden person, bare for at imponere den her person. Virkelig flot! Vil du have en tudekiks? Ja, hvad? Jeg ved ikke, om det gjorde ondt, men til jer, der har brugt mig, og har gjort mit liv, og trist at være med at finde kærligheden, tusind tak. Så hvis I ikke gjorde det på jer, så skal I vide, hvor mange følelser I lige havde ødelagt på alle de episoder, I har bare brugt på at imponere en anden person. Tusind tak. Jeg føler med dem, der er blevet brugt bare for at den person kunne imponere en anden fyr. Jeg føler sgu mere. Shout out til jer. Næste besked. Nu ved jeg ikke helt, hvor det igen med de her beskeder, om det skal fortælles blødt eller sådan her. Vi har ikke ferie, det er vi har lektier. Det svarer til vores normale skoledag, ellers skal den hellere stå sådan her. Vi har jo ikke ferie. Det er lige det, vi har lektier, der svarer til vores normale skoledag. Hvordan fanden skal den lyde? Altså no hate, det er en fin besked. Men hvordan skal den lyde? Vi kan lyde igen. Til næste. Vi har jo ikke ferie, Poul. Jeg sidder herhjemme i karantæne og må ikke gå ud, da der er nogen, der kan dårlig immunforsvar. 3-4 uger fra din egen ferie. Prøv at jeg har næsten ikke ferie. Hvor der fandt den sidste dag ferie? Ja, den virkelig sidste gang jeg havde ferie, det var den, da jeg skulle flytte ind i det her hus. Det var sidste gang jeg havde ferie. Og nej, så var der også juleferien sidste år. Min sidste 6 ugers sommerferie, det var før jeg startede på arbejde. Og ellers var det der kæberotum. Hvis jeg havde bedt om de undervisninger, jeg har bedt om for mange gange, så havde jeg måske haft det ligesom jer, at selvom jeg var hjemme og skulle slappe af i min kæbe og spare på energien og gøre mig lige så klar eller træne op til at lave det der eksamen. Det kan jeg godt forstå det i. Men det er lige det sidste gang, jeg har ferie. Jeg har nogle gange, jeg har snart lyst til at spørge om ferie igen, men på grund af det her covid her, kan jeg ikke få ferie? Det kan jeg ikke! Jeg er en af dem, der går julen i gang, og det har jeg sagt, okay, ferie, den kan jeg lige rykkes.
Fordi jeg vil gerne være en af dem, der er med til at holde julene i gang. Prøv lige at til det. Jeg er en sheltermand og sat til min arbejde. Den der ferie, vi snakker om, er det stadig muligt? Jeg fik muligheden at sige, du kan holde den nu eller ventes. Jeg valgte så at sige, jeg venter med den til det her covid derovre. Prøv lige at til, hvilken sheltermand af kollega jeg var at sige, jeg vil gerne vente med min ferie. Så kom lige igen med at sige, at jeg, I tror, jeg er ferie. Jeg er en af dem, der stadigvæk står op og er med til at holde julen kørende. Så ikke for helt, men det er tak for beskeden. Og så nogle af mine uger. Det er lidt svært. Så der er godt nok nogle ting, I kunne tage. For eksempel, I kan lave sjov med mig. Men min charme, når den er, som man er, det kan I tage. Jeg er som jeg er. Jeg er skør, men jeg har et godt humør. Videre til næste. Du har ret til at sige din mening, men jeg synes ikke, at der skal trækkes 3 uger af vores sommerferie, da vi stadigvæk har skole, der foregår bare online. Jeg har så tænkt over, hvis der skulle trækkes 3 uger, der så det anden sidste uge i normal sommerferie, der er uge 31. Nu skal jeg se. Jeg tror faktisk, det var det. Skal vi lige hurtigt gå ind på TikTok, eller kan I selv gå ind og finde ud af, hvor fanden det er inde? Det er det samme navn både på Snapchat, Instagram og TikTok. Paul BMJ. Jeg ved godt, at jeg har været en idiot og sin mening. Jeg slår mig selv. Man kører en plastikkagerulle. Så jeg er godt med, hvad jeg har gjort. Men jeg står også frem her i den her video her. Og siger undskyld. Det gør jeg. Jeg ved godt, jeg har sagt noget forkert til mange af jer, hvis det er lidt forkert. Men det var sådan lidt svært at formulere, så det kan hende med være, det lyder forkert. Men igen, ligesom det skid, hvordan skal det formuleres? Men hvad er I griner nu? Er du sikker på, at det ikke er jer, der har en sudkiks? Jeg siger gerne undskyld. Og spiser den. Fordi jeg er ærlig. Og en mand, vil jeg sådan sige. Og sige undskyld. Er I ærlig nok til at sige undskyld for det, I gjort? Eller en af dem siger, jeg har ikke gjort noget! Og så har du gjort en helvedes masse ting. Vi kan blive ved med at snakke lang tid, men den her video, jeg skal have en ende. Hvis jeg kan lide sådan nogle videoer, hvor jeg har lange samtaler, så velkommen til. I kan også vel høre den her som podcast. Fordi jeg har tænkt mig igen. Eller overvejer stadig at lave podcast. Der er der mange, der begynder at gøre det. Tak fordi I er med. Ses. Og vi forstår min hensyn. Og lad os nu skifte emne, og lad os håbe, det her covid det holder op snart. Hey.